Mennesker er forskellige, ikke? Nogle gange virker det som om nogen er fra en helt anden planet, end den du selv kommer fra. Det er som om de briller, de ser tilværelsen igennem, farver omstændighederne fuldstændig anderledes, end du selv ser dem, eller værre end det, helt uden farver. Man skulle tro, at alle mennesker ser den samme horisont, hører de samme fugle synge, eller ser den samme vej forude, de samme blomster, eller går gennem de samme slags livsomstændigheder. Men at dømme efter måden, de reagerer på, er nogle mennesker bare en tand gladere end glad, og deres evige optimisme synes at være helt ude af proportion. På den anden side er det at være negativ og deprimeret, bare på grund af lidt spildt mælk, ikke et sundt alternativ. Alt hvad der glimter er ikke guld, men nogle gange kan der gemme sig skjulte skatte, hvor man ikke forventer det. Og det at erkende, at livet ikke er en dans for roser, er ikke det samme som, at du skal føle dig forpligtet til at spise tornene, vel? Så snart mennesket bliver født, begynder rejsen mod døden. Men frygten for døden kan være værre end døden selv. Nogen siger, at man altid skal se på livets lyse sider, men uden smerte er der ingen vækst. Og det er sandt, at der er ingen nyheder som gode nyheder. Men hvis du kun lytter til det, du ønsker at høre, vil det gøre dig døv over for realiteterne. Måske er den visdom, der kan trækkes ud af alt dette, at finde den gyldne mellemvej mellem disse to ekstremer, så vi bliver i stand til at håndtere prøvelser i livet uden at blive hårdhjertede og anerkende, at selvom græsset for dig synes grønnere på den anden side af hækken, synes det også grønnere for din nabo. Og måske er det ham, der har ret.